Den vågner meget, meget snart helt op. Jo. Den er rigtig stor, den her. You are a big one, huh? Lever det stadig lidt hjemme? Hvorfor flyver den ikke? Det var kun jeg skal fandme ikke være tæt på den. Er det i Gedehams? Ja. Nu er jeg blevet lidt vigtigt, hvis jeg er her. Hej. Det er væk! Hej, du rejser så. Ej, jeg skal væk, mand! Den er i gang med at bruge vingerne igen. Hvem går på tur med Vip? Motherfuck. Det er Fuck, du er crazy! Det er de Svendsen hold. Svend flygter. Svend flygtning på værelse. Du er big, mand! Prøv at den hænge først, hvis du begynder at bruge vingerne. Ja, prøv at lade den hænge. Prøv at hive den ud i luften, hvis du begynder at bruge vingerne. Nu er den gal. Det er sur nu. Man kan bare mærke den, der trækker. Hvad? Det var galt, den er ikke. Dennis, prøv at svinge den rundt. Det kan man ikke. Nej. Dennis, hold den bare. Hold den nu bare. Prøv lige slippe på snøren til, hvad du bliver. Hold den der. Det er ligesom en drage. Det er kraft. Dennis, hold den nu i luften. Det er nu står det der. Fuck, det der, den blev fandme hurtigt. Jeg tager et billede af det, kan det være. Ja. Fuck, det der lige foran. Dennis. Det er sygt. Den hænger fandme godt fast, den gør. Det er også sådan. Den er fat i dit ben, mand.